Hillerød har med sine 25,6% en af Nordsjællands højeste kommunale skattesatser. Det betyder, at vi har sværere ved at tiltrække nye indkomststærke borgere end nabokommunerne, at det er sværere at drive virksomhed, da omkostningerne presses op, at jobskabelsen er svækket, og borgerne har alt for lidt råderum over de penge, de selv har tjent. Vi ønsker at sænke kommuneskatten, så den flugter med Nordsjællands laveste. For at nå det ambitiøse mål, må kommunens omkostninger selvfølgelig nedbringes. Vi er klar til at foretage økonomiske prioriteringer, til at udlicitere og privatisere kommunale opgaver, til at arbejde målrettet med effektivisering og afbureaukratisering af den kommunale administration, samt til at give bedre muligheder for økonomisk vækst. Det kan skabe jobs til kommunens arbejdsløse, og det kan tiltrække nye ressourcestærke borgere. Mit navn er Jonathan Nielsen. Jeg er Liberal Alliances spidskandidat til Hillerød Byråd. Du kan læse mere om mig og mine holdninger på jonathannnielsen.dk.